En af de bedste ting ved sådan en varm efterårsdag med den sol, som vi ikke lige har i dag, det er de store guldsmede, der flyver rundt på jagt over damme og vandløb. Men de her guldsmede, de kommer selvfølgelig fra et sted, og det er lige netop nede i dammene, hvor deres larver eller nymfer, som de hedder, de lever faktisk det meste af guldsmedens liv. Sådan en guldsmed er egentlig et rigtig nyttigt dyr, selvom vi tidligere har været bange for dem og kaldt dem fandens rideheste, og englænderne kalder dem dragonflies, dragefluer. Så er det i virkeligheden dem her, jeg ville være bange for, hvis jeg var på størrelse med dem. Sådan en guldsmed nymfe, det er et frygteligt rovdyr. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få den til, få en af dem til det? Jo, der gjorde den det. For det første, så i modsætning til forældrene, der er en form for kamphelikopter, som de kan flyve rundt baglæns og opad og nedad og på hovedet næsten, så er det her næsten en undervandsjetjæger. Den trækker vejret med gæller, men gælderen sidder inde i endetarmen, så der kører hele tiden vand ind og ud af numsen på den, og hvis der kommer noget, der gør den bange, så folder den lige benene ind til siden. Nu er den her ved at være lidt træt af mig. Og så klemmer den ballerne sammen, så der står en stråle af vand bagud, og den suser gennem vandet. Den her, det er fra en af de rigtig store mosaikguldsmede. Den her over, det er også en ægte guldsmed, man kalder den. Det er en af de lidt mere korte og brede libeller. Og de lever som sagt det meste af deres liv under vandet. 2 til 5 år alt efter art, og som voksne så er det måske kun 4-5 uger, de lever deroppe. De sidder på lur, som regel inde i vandplanterne. Og så kommer deres hemmelige våben, og det som jeg ville være mest bange for, hvis jeg som sagt havde deres størrelse, det kommer i spil. For hele deres underkæbe, under læben faktisk, er omdannet til det, der hedder en maske. Så sidder på en slags arm, der kan skydes ud fra hovedet på den. Så når den kommer tæt på noget bytte, så smider den simpelthen sin mund efter maden på den her lange arm. Den behøver ikke hoppe over og tage det. Den kan ikke lide, det gør ikke ondt på den, den er lavet til det, men jeg vil helst ikke skade den for meget. Og ude på enden af den her arm, der sidder der 2 kroge, kæber, som bider sig fast og hiver maden ind, hvor den kan blive spist herinde ved hovedet. Jeg tror, ham der designede rumvæsenet Alien til Alien-filmen, han har kigget meget på en guldsmed. Den her lille ekstra mund, der kommer ud af munden på Alien, den er helt sikkert snuppet fra guldsmedens nymfe. Fantastisk rovdyr. Der går, som sagt, et par år som unge nede i vandet. Den skifter hud 10-15 gange i løbet af den tid. Og ved det sidste hudskifte, man kan måske ane det på den her lille edderkoppe-lignende ting, at den har fået ansats til vinger op på ryggen. Det sidste hudskift, den har haft under vandet. Der kommer sådan nogle vingekapsler. Den er parat til at kravle op på et stykke siv. Fuldstændig stivende, flæk i ryggen. Og ud af ryggen kommer der, det er et rent tryllenummer, en voksen guldsmed. Skinnende blå, hvis det er en han. Lidt grønlig, hvis det er en hund. Som lige skal sidde et par timer, pumpe vingerne op og størken, for at den kan flyve ud og gå på jagt efter fluer og myg og en mage, så de kan komme ud og lægge æg i dammen, så hele cyklussen kan køre forfra med 4 år som barn og 4 uger som voksen.